Hej og velkommen til Hostshops videopræsentation om responsivt indhold. Når du arbejder med responsive designs, er der nogle ting, du skal være opmærksom på. Derfor vil jeg demonstrere et par eksempler her. Jeg går derfor ind i mit sidetræ, min forside, forside endnu en gang og min sideindhold. Først vil jeg prøve at indsætte ganske almindelig tekst. Jeg har kopieret noget tekst her, som jeg sætter ind. Og jeg går ned og siger gem. Det vil jeg gerne se, hvordan det ser ud responsivt, så derfor siger jeg se siden online. Og ruller ned her. Og her kan vi se den tekst, jeg har sat ind. Hvis jeg prøver at gøre skærmen mindre, så kan vi se, hvordan teksten opfører sig. Der kom et breakpoint, hvor vi kan se, at teksten blev smallere. Og endnu en der. Og hvis vi tager den ned i smartphone-størrelse, så vil det se sådan her ud. Det ser meget fornuftigt ud, synes jeg. Og vi vil nu prøve at se, hvordan det ser ud med et billede også. Så går jeg tilbage til min administration. Jeg vælger at placere billedet over teksten. Jeg tager for eksempel det her. Og siger gem. Så går jeg tilbage til min demoside og opdaterer. Og så kan vi se, at billedet det kom her over teksten. Jeg prøver igen at gøre skærmen mindre for at se, hvordan billedet opfører sig. Jeg tager den lige ned i smartphone-størrelse og ruller op her. Jeg kan se, at billedet blev betydeligt mindre. Det er fordi, jeg arbejder med responsive designs, og derfor skalerer billedet sig automatisk efter min enhed. Nu vil jeg prøve at indsætte billedet i min tekst i stedet for. Så jeg går tilbage til administrationen, dobbeltklikker på billedet og vælger en venstre justering og siger gem. Så går jeg tilbage og opdaterer. Og nu kan vi se her, at billedet fik en venstre justering. Hvis jeg prøver at gøre skærmen mindre, kan vi se, hvordan det ændrer sig. Og ned i smartphone-størrelse, der vælger billedet altså at placere sig helt over teksten. Havde jeg valgt et smallere billede, ville det stadig have siddet som i denne enhed her. Sådan her. Blot mindre. Men da billedet er så bredt, som det er, så vælger det altså at placere sig over teksten. Det samme vil det gøre i en højere justering. Nu vil jeg prøve at indsætte billeder i kolonner. Jeg går derfor tilbage til min Hostshop-administration, og så sletter jeg lige det, som jeg allerede har lavet. Det skal jeg ikke bruge mere. Og gem. Først vil jeg prøve at lave en tabel med en række og fire kolonner. Og jeg vil så sætte det samme billede i hver kolonne. Nu har jeg sat fire lige store billeder ind i mine fire kolonner, som vi kan se her. Det samme vil jeg så gøre med en skabelon. Den finder jeg her med fire kolonner. Så har jeg sat fire billeder ind i min skabelon, som er samme størrelse som dem i tabellen. Jeg går ned og siger gem. Og ser, hvordan det ser ud på min online side. Hvis jeg ruller ned her, så kan vi se øverst, hvor jeg har min tabel. Allerede nu er der ikke plads til alle fire billeder i tabellen, men lige under neden, hvor jeg har lavet min skabelon, der tilpasser den sig helt automatisk efter min enhed. Jeg prøver at gøre skærmen mindre og ser, hvad der sker. Jeg tager den helt ned i smartphone-størrelse, hvor vi kan se her, at skabelonen vælger at placere de fire billeder under hinanden, hvor jeg altså stadig ikke kan se alle fire billeder i min tabel. Du kan derfor med fordel vælge at arbejde i skabeloner frem for tabeller, når der skal indsættes låste billeder i kolonnerne. Men vi vil altså stadig kunne bruge tabellen til tekstindhold. Det vil jeg prøve at demonstrere. Jeg går tilbage i min Hostshop-administration, og så sletter jeg lige, hvad jeg har lavet her. Det skal jeg ikke bruge mere. Det var lidt for langt. Sådan der.
og gem. Og så vælger jeg en tabel med en række og to kolonner. Og jeg vælger den til at skal være i 100% herover. Det er bedre at arbejde med procentbredde frem for pixelsbredde, fordi procenten tilpasser sig den besøgende skærmbredde. 100% vil altså altid være 100% af skærmen, og 50% vil altid være halvdelen af skærmen. Jeg siger OK. Og jeg vil gøre det samme med en skabelon her, så jeg kan se forskellen. Og jeg indsætter den samme tekst i alle fire kolonner. Så går jeg ned og siger gem. Og ser, hvordan det ser ud på min online demo. Jeg kan se, at jeg har tabellen øverst her og skabelonen nederst. Prøver at gøre skærmen mindre for at se, hvad der sker. Gør jeg den helt lille i smartphone størrelse, så kan jeg se her, at skabelonen vælger at placere de to kolonner under hinanden, hvorimod at tabellen placerer dem ved siden af hinanden. Havde jeg f.eks. valgt at indsætte fire kolonner i tabellen, ville hver kolonne altså blive meget smal. Vi skal derfor huske, at når vi arbejder med responsivt indhold, at vi med fordel kan anvende procenter og skabeloner. Og vi skal altid huske at teste vores indhold online ved at trække i vinduet, som jeg har gjort i denne video.